Jeppe Svenningsen mener, og presset er på Esbjerg, når traditionsklubben gæster Lea Pytter Stadion i Thisted senere på dagen. Thisted får søndag eftermiddag besøg af Esbjerg i landets næstbedste række første division. Inden opgøret er der 2 point mellem de 2 mandskaber i den tætte top i første division, men selvom Thisted aktuelt er placeret over vestjyderne i tabellen, så mener Jeppe Svenningsen alligevel, og presset er på gæsterne, de skal mærke, at de er kommet til Thisted, og vi måske lidt af nogle bunderøv heroppe, vi skal bare ind og spille hårdt på dem. Vi skal ikke tænke på, hvad de gør, vi er ikke presset, Esbjerg skal vinde denne kamp. De har meldt ud, og de skal rykke op og det ene og andet. Så alt presset er på dem, siger han til Nordjyske. Thisted vandt klubbernes første indbyrdes opgør med 2-1 tilbage i august måned. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.